Står du og har brug for at sælge din ejerlejlighed, din andelsbolig, din hus, dit rækkehus eller måske din villa i Aalborg, har vi i Salea mulighed for at hjælpe dig med at finde den rigtige ejendomsmægler til salget. Det gør vi ved hjælp af vores udbudstjeneste, hvor vi, når du udfylder vores gratis kontaktformular her på siden, sætter din opgave i udbud blandt 3 ejendomsmæglere i Aalborg. De 3 ejendomsmæglere vil komme med en gratis salgsvurdering af, hvad det mener, dit hus er værd, og samtidig komme med et tilbud på, hvor meget det koster i deres ejendomsmæglersalær at sælge din bolig. Fordelen ved at sende din opgave i udbud blandt ejendomsmæglerne i Aalborg på den her måde, er, at du får 3 salgsvurderinger, så du er sikker på at få en god og realistisk vurdering af din bolig, og du øger din chance for at finde en ejendomsmægler, du har en rigtig god kemi med. Men også, at du er sikker på at ikke komme til at betale for meget i ejendomsmæglerens salær, for de 3 ejendomsmæglere ved selvfølgelig godt, at de er i konkurrence med hinanden, og de derfor kan være nødt til at give dig et ekstra godt tilbud på salæret, for at få lov til at sælge din bolig. Netop det er styrken ved at bruge salea.dk, når du skal sælge din bolig i Aalborg. Vi glæder os til at hjælpe dig videre.